double camera action! YouTube, you want to make YouTube videos, YouTube dem. Hvad laver YouTube? Prøv at forestille jer, hvis hele verden faktisk var YouTuber. Hvordan vi alle sammen ville... Jeg har noget med kamera. Alle står bare med en kamera foran der. Han er ellers lige, der prøver at stå med en kamera. Jeg zoomer lige lidt ind. Sådan der. Her er din faktisk kondi. Se min hånd, kære. Like og subscribe min faktisk kondi. Jeg er her, fordi... Er det der chokolade? Fordi der er chokolade, og der er gratis kugle. Vi nemmer her Google YouTube mode 2012. Jeg er sådan lidt i tvivl. Er det her YouTuber, eller er det mødelokaler? Velkommen til YouTube Live 2013 med Axel. Og nu kører vi i fullscreen mode. Og nu zoomer jeg ud, for jeg gider ikke det. Kan man trykke på fullscreen? Change my subscribers. Jeg synes, vi skal se en anden video også. Sam, Risa og Sofie, synes ikke, det er lidt politisk ubrækt at spise subscribers? Altså, jeg betalte ikke for to piger i en YouTube-video. Jeg gik over for at se det der, why are things cute? Ja, lad os se. Jamen, det lykkedes. Lad os med hans eget gjort til en magnetdukke. What? Tillykke med fødselsdag! Hey folkens, det er så skiltet her. Lasses brystkasse her. Dette er det officielle YouTube-piller. Det er drugs. Hvis du ikke kan få nok af PewDiePie, så tag YouTube drugs. Du vil råbe brofist over det hele. Game Reactor TV som nummer 14. 15 Robot Boys. 16 Lasse med hatten. 17 Michael Eriksson og 18 Robin Kaja. Robin Kaja. I mellemrum, Rombart. YouTube Danmark elsker Faxe Kondi. Yes! Og her ser vi Axel på sin jagt efter rød grød med fløde. Ja, men så fik han kakao i stedet for. Kakao Gaming! Du troede, vand kom fra havet? Vand kommer fra Google.